Nu skal vi på Holms sovseskole, og det bliver stort. Det bliver rigtig, rigtig stort, fordi vi skal lave en bourgognesauce, eller en rødvinsauce, som det hedder. Jeg ved, om du fulgte med, men sidst lavede vi jo en fong, og fongen den står faktisk deroppe bagved og hygger sig. Og nu skal der simpelthen lige snittes lidt, og jeg tager skalotteløg. Flyt den der. Fordi skalotteløg, det er sådan nogle små aromiske sataner, der giver lidt mere smag til, til vores saucer. Og prøv at se her, det skal simpelthen være, se det helt vildt fint ud. Prøv at se der. Det her, det er fint hakket skalotteløg. Alt andet, det skal kasseres. Og det, I kan høre, der summer her, det er, jeg har en côte de bœuf til at stå inden, ikke? Fordi vi laver ingen sovs uden et godt stykke kød. Man kan også godt bruge andre løg, men de smager meget voldsommere. Sitavløg og hvad ellers det hedder. De her små, fine skalotteløg, det er noget af det fineste. Sådan der. Så tager vi de her og smider op i vores skål, for vi skal hen på Fars Molteni og lave en lækker lille rødvinssauce. Så har vi her et hvidløg, knuser vi lige. Og så skal det simpelthen også hakkes. Så fint som du overhovedet kan. Det der, det går ikke. Det skal være sådan helt fint hakket. Det er ikke noget med at presse. Nej, vi skal hakke. Vi er håndværkere. Vi bruger vores knive, ikke? Sådan der, det kan jeg altså godt lide her. Så har noget frisk skylletimian her. Og jeg har jo sådan en regel om, at hvis det er tørre krydderier, så skal de først, for det giver det mest smag. Og er det friske krydderier, så skal de til sidst, så giver de mest smag. Hvad fanden laver du så lige nu? Lige nu, der gør jeg simpelthen det, som jeg altid gør. At jeg starter med at lave en grundsmag, så vi får noget af timian ud i sovsen. Og når vi så lige, før vi skal anrette sammen med det kolde smør, så får den det sidste. Ja, det giver god mening, ikke? Og så her, et godt stykke bacon. Tørsaltet. Så skal vi lige den her lille fedt satan af skinnet. Og så igen. Se, der sidder også lige noget der. Den her sauce, den har jeg valgt ikke at sigte. Så derfor, så det der kommer i her, det skal simpelthen være så fint og delikat. Sådan der. Altså ikke. Det der tager lang tid, når man laver en god sauce, det er den der fond. Der skal man altså lige koncentrere sig. Op i her. Sådan. Så har lige en skive smør med. Skal jeg bruge noget eddike. Rødvinsedike og noget rødvin. Og så skal vi hen på komfuret. Skal du med? Molteni. Det er faktisk komfur. Kan I huske den der? Det var fongen. Starten på fongen, som bare står og hygger sig. Det der, det var så fongen, der vi havde sigtet den. Nu har den kørt ned, ikke? Dejlig fong brun, ikke? Og her, en hver kok med respekt for selv, har sådan en lille kår fe ind i sig, ikke? En god klasse smør. Skal lige derned i. Og den må sgu godt bruge noget. Den kan godt tage, godt leve den her. Og så gør man det, at vi lige tager hele bladen her. Det var skalotteløg, det var små stykker bacon, det var hvidløg, og det var timian. Ned i det. Her er det mega vigtigt, at både panden taler til dig, men også det, at den ikke bliver branket. Her er det ikke meningen, at tingene skal blive mørke eller sorte. Her skal vi have noget smagstof ud af dem. Og det får vi ved at give dem jævn varme her. Det må aldrig nogensinde, hvis din løg de branker på her, så smadrer du hele din sovs, og så kan du godt starte forfra. Du kan ikke redde den. Så det her, det er vigtigt. Patrick, prøv at komme herhen. Se hernede. Det dufter det hernede. Prøv at se, nu bliver de her klare, de her ting, ikke? Det er lækkert. Det må for guds skyld ikke brænde på, fordi så ødelægger det, og jeg siger det 1000 gange. Sådan der. Whoopsie. Hold øje, hold øje, hold øje. Nu er det fordi, vi skal lave en rødvinssauce, så bruger jeg selvfølgelig lidt rødvinsedike. Hvor der er jo krudt på kylling. Og det der sker nu, det er, at man kan godt skrue en lille bitte smule op. Det er derfor, det er skidesmart, men den her er varm på midten og så ude på siden, men nu er jeg jo optaget den, ikke? Det der sker nu her, det er, at jeg godt vil lige have kogt noget af syren ud. Så jeg venter lige, kører lige eddiken, I ser, der sker noget herinde. Så reducerer vi lige, vi koger ind. Holder øje. Jeg elsker kraftede med mit liv, når jeg står og laver fond og sovser mig. Det her, det er det bedste, man kan. Hvor er det godt. Så kommer der lidt rødvin på. Og igen her, så er mange mennesker, specielt når jeg er ude og udvikle for folk, og de spørger mig, kan du lave en sovs til os? Ja, og så laver de en sovs i et lukket system.
Og det er der går galt, fordi alkoholen, den skal simpelthen koges af. Den skal op i atmosfæren, den skal væk. Den skal ikke blive henne, så får man den der lidt smag. Kog alkoholen af og reducere ind. Det her, det hedder en sauce på åben ild. Det her, det er bare så vigtigt. Prøv at se, hvor smukt det er. Jeg ved godt, det er ikke med, at man er fra så stivpikker, jeg kigger på det der. Sokkerne ryger af, og solen går den anden vej. Jeg er tosset med det her. Jeg ved, at det her, det bliver godt. Til en kotte bøf, eller et stykke ristet kylling, eller sågar et stykke ristet torsk. Se nu her, så tager vi simpelthen noget af vores fong her. Og I skal lige huske, hvad er forskellen på en sauce og en sovs? En sovs, det er noget, du bare banker igennem på en pande med noget kartoffelvand og noget halløj. Det her, det er en sauce, fordi vi bruger fong, vi reducerer, og vi spiser ikke så meget af den. Der er mange, der siger, om den skal gå med i kartoflerne. Den her, den kan der mure et hus med. Kan I huske, dengang jeg viste jer, hvordan fongen den hang? Det er fongen. Det her. Kæft, det smager godt. Det er sådan noget her. Nu får det lov til at stå stille, roligt og reducere. Nu kommer lige sådan her. Det her, det er sådan noget, jeg lærer alle mine elever og alle mine kokker. Det er. Smag nu på helvede på tingene. Også under proces. Den her, den har fået lige en chat rødvin, så ikke for meget. Så den bliver meget sur. Så jeg giver den lidt mere fang. Det her, det er logik for burhøns. Men det er det åbenbart ikke helt, fordi folk de glemmer det. Og jeg siger, at det her er bare. Nu kører den her hen, så har Patrick også mulighed for at se. Hvis den her får lov til at stå bare buller, så koger den meget hurtigt ned. Og bliver meget hurtigt bitter og meget hurtigt klistret. Og hvis den gør det, så er trikset lige sådan en squeeze citron. Den er altså ved at være der. Kan I huske dengang, jeg fortalte jer om fongerne? Ingen salt i fongen. Ingen salt i den reducerede sigtede fong. Det er først her, vi begynder at køre salt i. Det er her, vi begynder at smage til. Og hvorfor var det ikke, Claus? Det er fordi, at når vi kører på det her show, og vi reducerer på den her, så reducerer vi jo på smag. Og det går altså galt. Hvis jeg nu river en håndfuld salt op i det her. Det her, det er kraftigt, hvor smukt du. Og det er jo her. Prøv at se her. Prøv at se der. Det der. Det begynder at komme op nu. Det er skummet. Skummet, ikke? Jeg kan se dernede, der begynder at sætte rullet buller. Det her, det må for guds skyld aldrig komme op og bullerkål endnu. Aldrig. Ikke før, at vi har fået taget æggehvide stofferne, de her proteinstoffer, de her affald, hvad fanden man har lyst til at kalde det. Det skal op, ikke? Og det kommer også en stille og roligt der. Hernede under, hvis man gør det rigtigt, så har man den klareste fang, som man også kan bruge til en sup. Og se der, det står bare og venter på, og vi elsker den her. Det her, det er tempereret smør. Det er ikke iskoldt, det er tempereret. Op i nogle små tern. Og så kører man en ned i. Og træder man lidt ud til siden her. Nu sker der det, at vi monterer vores sauce. At montere betyder, at man tilsætter koldt smør under piskning. Og så må den ikke koge igen. Og her putter du bare lige så meget smør i, som din servitet den kan trække. Og min kan kraftigt trække meget. Kunne jeg have 5 kilo ned den her, så gjorde jeg det. Jeg elsker den her. Jeg kunne sagtens have reduceret den her ende længere ned. Og hvis jeg gjorde det uden smør, så vil jeg til sidst være nede i noget, der hedder en glas. Altså hvor den er fuldstændig kogt ind og går smadret op. Man kan se herovre. Der begynder det. Kan I se det? Det her det er tæt på. Jeg kan godt lige prøve at tænde lidt for fyret her. Nu skal I se, hvad jeg mener. Der går ikke mange minutter, før den her den begynder at koge ind. Ja, det er satanæ med sovsekursus, der vinder. Se her. Der. Det betyder, at nu er vi rigtig, rigtig langt nede. Kan man høre. Det er altså stadig, før det begynder at sætte sig. Men kan I se det? Det der. Når det bliver koldt, så er det fuldstændig stift og hårdt. Ja, man skulle tro, at jeg var ved at indspille en pornofilm, men det er jeg altså ikke. Vi snakker regulær funk. Prøv nu at se det her, Patrick. Nu skal du ned og se det. Prøv at se. Nu buller det. Kan I se det? Det her. Så er vi på glasstadiet nu. Så tæt er vi. Det er den samme form, der får tur ned af. Høj kæft, hvor ser det godt ud, det der, mand. Når jeg sådan står her og smager på ting, så det, jeg smager på, det er, om der er en god balance i saucen. Om det er surt, om der er sødt, om der er salt, og der er umami, og der er bitterhed. Og så ved jeg jo godt, at det kød, der skal have det kogte bøf, det er gudelækkert. En lille smule sødt. Og så får den her nogle marinerede bønner, og den får også nogle stik der spars.